Skal vi gå i seng sammen? Kun hvis der er pizza med. McDonald's, nu! Hjælp, Mojo Jojo angriber vores McDonald's. Ja. Jeg er her for at angribe McDonald's. Ja. Jeg er kommet for at bestille pizza. Der er ikke nogen pizza her. Det er McDonald's, der er kun burgers. Ha, du burde vide, der ikke er pizza her. Der er kun McDonald's. Er du en retarderet nar, eller hvad? Nej, du er en retarderet nar. Og hvor fuck kom du lige fra? Nok det samme sted som dig. Stop der, Mojo Jojo. Aldrig. Bitch. Det er svært. Ah!